bare hurtigt afsted i år. Ja. Jamen altså, målstregen er fri, så ja. Ingen grund til at gå og vente. Nej. Så prøv at gøre den ikke rigtig galt. Du går ind foran. Ja. Man har lært sådan nogle kameltricks. Om de klemmer hende også. Ja, de gør så. Det er derfor, vi skal have Camelot til det her. Ja. Fordi vi skal have en her for at klare det. Jeg er så hun ligger som nummer 3 fra venstre. Ja, okay. Shit!